Tusindvis af jyder droppede i dag påskefrokosten til fordel for en hel masse hestekræfter. Der var nemlig dømt traktortræk i Boris, hvor Danmarks første overdækkede Pulling Arena blev indviet. Det larmer, det forurener, og det kan være svært at få øje på mening med at slæbe en tons tung slæde bag på en traktor. Og reglerne, dem lærer du lige her. Du skal trække en slæde 100 meter. Hvis du ryger ud over en hvid kridtlinje, så er du diskvalificeret. For entusiasten bidrager traktortræk i væsentlig grad til livets mening. Den der dybe dunder, der er, når den bliver fyret af. Og det sus, det giver, når sådan, at traktoren den suser ned ad banen. Og selvom man for længst har sluppet konfirmationsalderen, så pumper benzinen stadig i blodet. Man bruger en hel vinter på at bygge en maskine som det her, og fange så mange hestekræfter i det, som overhovedet er muligt, og så få lov til at komme ud og prøve det af. Initiativet til Danmarks første indendørs pullingarene stammer fra familien Gosvig. Hvis man har set en flok unge knægte, og så man ser dem her ude på banen, og ser lyset, de får i øjnene, når der er sådan en lille traktor, der rejser af med sort røg. Jamen, det spiller for den. Egentlig var det sønnen Daniel, som fik ideen, men han døde ved en trafikulykke for 2 år siden. Familien følte bagefter, at de blev nødt til at gennemføre hans projekt. Jeg er super tilfreds i dag. Altså, solen skinner og glade mennesker. Vi kan ikke vente det bedre.